Hej YouTube. I dag vil jeg synge Rasmus Seebach i mine øjne. Noget af sangen, fordi jeg er ikke den største fan af Rasmus Seebach. Jeg vil bare lige prøve. Nå, okay, og kvaliteten den er lort lige nu. Kom der af. Guderne skal vide, at vi har kaldt hinanden til at være. Så mange som døde, skal nogle gange være svær. Jeg går mod min barndomshjem, mod et gaden, som jeg kender så godt. En gang var det hele verden, pludselig virker alting så småt. Og selvom vi er kendte, så skabte os nogle ting og brændte os langt fra hinanden. Vi kan blive ved med at kæmpe og nogle gange glemme det, men ved du sender stene af. Hey, du kan sætte det til mine øjne, som jeg ikke siger det ofte nok. Du kan se, jeg altid står lige her til mit hjertes side står. Mennesker kommer og går, men du vil altid være mit i mit hjerte. Jeg vil altid være for evigt, og hvis du nogensinde må i tvivl, yes, I will too, yes, I will too. Yes, I ved, hvad det er for nu. Yes, I will too, yes, I will too. Så ved du, det er for nu. Vi er travlt til hverdag, og lever vidt forskelligt liv. Gå flere uger før, hverken morgen eller skiv. Hvor vi er samlet her, bag en dag, gået en dag. Vil du altid tage mig tilbage? Det var så alt for i dag. Ja.